Ja, så har vi sgu fået besøg her i det nordjyske. Hej Christoffer. Ja, hej. Altså, hvad laver vi? Jamen, vi sidder jo kun med nogle skrivemaskiner. Det gør vi. Vi har ingen computer. Nej. I kan lige se her engang. Det er skrivemaskine, det er helt lortet. Ja. Og jeg vil opgradere min skrivemaskine. En skrivemaskine, der kan køre Windows. Ja. Vi skal lave noget radio her lidt senere, og derfor vil vi prøve på det her lort til at virke. Jeg har fundet kabler, der er langt nok til at kunne få XLR-kabel til over til din mikrofon. Nu skal jeg bare gøre det sammen med nogle hovedtelefoner. Men udover det. Hvad laver du ellers lige nu? Jamen, altså lige nu der sidder jeg faktisk og programmerer lidt. Fordi man kan. Det er jo nogen, der kan finde ud af det. Jeg kan sgu ikke. Det kan du lære. Ja, det vil jeg gerne. Vil du lære mig det? Men så længe du også selv gør en indsats. Ja, da, i den grad. Det kan være, at jeg kan lave min egen app til en telefon en dag. Altså, det tror jeg faktisk allerede, du kan inden for ikke så lang tid, fordi at der findes noget, der hedder App Inventor. Ja, men det må vi da prøve at rode det med. Ja. Det kan være Radio Dinesen, som vi hører her i baggrunden her. De kan få sin egen app på App Store og Google Play. Så har vi bare lige problemet. Der bliver lige advaret dig. App Inventor, den er sådan lavet til starter-apps. Ja. Det er ikke sådan lavet til, at det er en fuldt integreret app, at der kan det hele. Men lave en lille webplayer eller noget andet, det burde den vel godt kunne. Ja, det er jo faktisk ikke sikker på, fordi at den har sådan lidt... Da jeg skrev noget på min uddannelse, der undersøgte jeg forskellen mellem at skrive min egen Java-app til en Android-telefon, eller at bruge App Inventor. Ja. Og den havde sådan lidt et problem, når at den kom til at sluge nogle JSON-API'er. Den kan godt finde ud af at tolke JSON, men den kan ikke finde ud af at tolke JSON-sætninger. Der blev det meget teknisk. Ja. Kort fortalt, den kunne ikke det, du skulle bruge den til? Ja. Okay. Og se, jeg har på under 3 minutter har vi fået det kan vi først se i videoen, der har vi fået Windows 11 op at køre på min Mac her, så vi kan lave noget radio. Jeg har godt nok en stationær stående deromme, men jeg magter sgu ikke sætte den til. Så lidt dårligt har man lov at være en gang med dem, så vi prøver at få noget Windows til at køre. Jamen, jeg er aldrig dårlig, skulle de tænke på. Nej. Men lad os kigge på det. Lad os komme lidt videre i dagens tekst. Vi skal jo sidde til langt ud på natten. Ja. Og sidde og vi skal ikke noget i morgen. Ikke ud og handle en gang med på et eller andet tidspunkt. De er jo lukker først kl. 21 eller sådan noget. Så har vi masser af tid. Men vi ses lidt senere. Yes, Christoffer, det er blevet dagen efter. Ja. Ny dag, ny tror. Hvad laver vi? Lige nu der sidder jeg og fjerner nogle gamle Linux images fra den gamle computer, jeg har taget med. Ja. Fordi at den var helt fyldt op. Så nu har jeg siddet bare og ryddet op i den. Ja. Sådan så at der er plads til opdateringer og til at genstarte den. Lige præcis. Og jeg er i gang med noget radioværk her. Vi skal lave radio i aften, så det skal nok blive godt. Og der skal vi have sat den der til. Ja, gamle Svend derovre, stationæren. Ja. Og vi skal også lige ned i byen lidt senere i dag. Ja. Så det tror jeg, det glæder vi os til. Så vi filmer lidt senere. Yes. Og så tager vi den derfra. Hej Christoffer, hvor er vi henne? Vi er på Aalborg Bibliotek. Ja. Hvor du lige er plaprettet som låner. Det er dejligt. Så kan man høre en masse musik og se en masse film. Ja. Det er dejligt. Og vi har sat os simpelthen ved vores maskine for at være lidt sociale for en gangs skyld. Det er sociale nørderi. Du kan se her, at den er... Hvis du ser her på skærmen, ja. Så kan du se, at den har faktisk udført næsten hele kopieringen, men den kom så klaget over, at der er lavet diskplads på den harddisk, jeg har kopieret over til. Det er jo ikke så godt. Nej. Og så er det Christoffer, ham med et eksternt tastatur på sin maskine. Ja, det er ikke dejligt. Jo. Så sidder man her med et rart tastatur. Det her det er bare meget bedre. Så men ja, vi er på biblioteket, og ja, vi skal sidde og nørde her næste stykke tid, så kan det være, at vi optager et eller andet på et eller andet tidspunkt. Det er så her, vi skal bowle, og Christoffer, ja. Er du klar til at få tæv? Jeg er klar til at tæve dig. Du skal være hjertelig velkommen. Det kommer til at foregå her på de her skærme her, og jeg skal nok prøve at optage i løbet af bowling-timen her. Det skal nok blive godt. Christoffer, vi ses. Så god kamp. Lige måde. Ja, hvordan gik det, Christoffer?
Hvad sagde du, Christoffer? Jeg siger, jeg synes, at du tager sådan meget scorebord, hvor man kan se, at du kan føre over dig. Ja. Scorebordet, det man kan se, at du fører over dig. Nej. Jeg vil helst ikke se det kan vise sig en gang til. Der er lige sådan to på den ene side og en på den anden side. Hvad så, Christoffer? Så er det sgu blevet søndag, og hvad laver vi herude ved Genjum? Jamen, vi skal ud og stille op til, at vi kan være DJ til hockey. Ja, og du skal prøve at spille for første gang. Ja. Det bliver da rigtig lækkert, det kan du godt glæde dig til. Det bliver en fed stemning. Jamen, altså, jeg glæder mig i hvert fald. Og så skal du se første ishockeykamp. Ja. Det kan du også godt glæde dig til. Så vi er herude i Genjum. Og ja, skal vi bare stille op? Jo. Hej, Christoffer. Hej. Hvad laver vi? Jamen, altså, vi har lige sat hele anlægget op. Det er dejligt. Ja. Vi har ikke gjort det alene, men fantastisk, og højtaler hver anden. Ja. Og du skal prøve at spille? Det skal jeg. Det bliver fedt. Ja. Så kan jeg gå til kaffepause. Ja. Så, men ja, vi er fået sat op, og nu vil vi spille lidt musik, og så vender vi tilbage her lidt senere i den her vlog her.